Velkommen til nyhederne 20. I studiet har vi Bo Lund, Danmarks korteste navn, men det er ikke det, som han skal tale om. Vi skal høre lidt om Columbus. Hvornår blev Columbus født, Bo Lund? Columbus var født i 1451, og så døde han i 1506. Bo Lund, hvad var det egentlig, Columbus han gjorde? Christopher Columbus var manden, der opdagede Amerika. Først troede han, at det var Indien, så han opkaldte indianerne efter Indien. Det var da et rigtig godt svar. Men Bo Lund, det gik jo ikke helt som planlagt undervejs derovre. Hvad var det egentlig, der skete? Det er rigtigt. Se, hans besætning troede jo stadig, at jorden den var flad. Så de troede, at de ville sejle ud over kanten og falde ned i ingenting. Nå, Bo Lund, kan vi få lidt fakta om Columbus? Ja. Columbus blev 55 år. Hans far hed Domenico Columbus. Og der var mange byer i Spanien og Italien, der mente, at han var født i deres by. Men den oprindelige by, han var født i, var Genova. Nå, Bo Lund, kan vi så få et lille resume af Columbus' liv? Ja. Den 28. oktober opdagede han Cuba, Jeg skal lige pisse. Bare snak videre. som han kaldte Juana, som han opkaldte efter den spanske kronprins. Og mandskabet de spejlede efter guld på kysten, men de fandt ikke noget. Og så siger Columbus, at han havde set 3 havfruer. Tak for indslaget, Bo Lund. Det var hyggeligt at have dig i studiet. Ha' en god dag. Og nu skal vi over til vores korrespondent, Kasper. Tak for i aften. Okay, du starter bare. Kan så ikke sidde med en avis? Hold nu nej. Okay, start bare, når du er klar. Bo Lund, hvornår blev Columbus født? Han var født i 14. Hvad var det, Columbus han gjorde, Bo Lund? Columbus var manden, der opdagede Amerika. Det var godt nok spændende. Hvad var det kun det? Kan du ikke sige mere? Han er fucking handy, mand. Men han var født i deres by. Men det oprindelige by, han var født i, var... Hvad var det? Det var Det var det lyst. Okay, Kom, I starter bare, når du okay, hvad vil du sige? Siger han? Jeg finder så på det. Okay. Kasper! Jeg synes sgu ikke, det har nyt jeg vand. sagt. Nyt vand. Nej, det er ikke. Men der er jo ingen skid i det. Jeg skal også pisse fucking meget. ud og pisse. Vi skal ikke bruge toiletter i det her sindssyge hus, mand. Der er en toilet, toiletter er lige oppe. Ja, det var en toilet og sværelse.